Så er der unboxing af Gigabyte GTX 770. Fuck ja. Yeah. Den her unboxing har jeg ventet på længe. Gigabyte har været så søde at sponsorere mig med et af deres top of the line kort. Jeg ved godt, der findes en 780, og jeg ved også godt, der findes et titan. Men udover det, så findes der ikke så mange bedre. Der findes, jeg glæder mig til, at de laver et 790, hvis ikke det allerede er lavet. Altså med to GPU'er på. Men det her, det er i hvert fald deres 770 lækkert kort. Overclocket version, 4000 megabyte hukommelse, DDR5, og så har vi selvfølgelig, hvor meget strøm det bruger, 450 watt, det er en del for et grafikkort. Hernede på siden har vi Windforge, det er deres Windforce, det er deres kølersystem, som sidder på, som jeg viser om senere. Der er en Overclocking Guru 2 program med, jeg ved ikke hvad det er for noget software. Jeg kan forestille mig, at der er en CD med måske. Så har vi selvfølgelig RAM'en, og vi har DirectX 11, PCI Express 3.0, vi har 256-bit HDMI DisplayPort, og så ved jeg også, at der er en DVI-port. Der er faktisk to DVI-port på os. Og det er sådan set, hvad der er på kassen her bagpå. Lige lidt info om diverse lir- og kølersystemet. Vi har nogle info om heat dissipation. Vi har noget Windows 8 og Windows 7 ready, og så ellers bare Gigabyte ud over det hele. Men ja, der er da gerne foran at åbne det og se på, hvordan det ser ud indeni. Hvis vi nu starter med lige at åbne her, så lige og hive. For helvede. Der kommer det ind lidt. Der kommer sådan en kasse her. Der er heller ikke meget andet foran bare at åbne og se, hvad der er indeni. Åh, ja, så der er det. Grafikkortet, vi alle har ventet på. Eller ikke alle har ventet på. Jeg har ventet på det med posten. Det her, det er deres 770, men det pakker jeg lige væk til at starte med. Vi skal lige se, hvad der er nede under. Der er nemlig sådan en accessory ting her, så vi piller den væk. Så har vi deres guide. Vi har nogle DVI-connectorer. Der er to af dem. Der er også en her. Og det er, hvis man nu for eksempel ikke har en strømforsyning, der supporter PCI Express strøm, så kan man få sådan en, der omlander Molex til 8-pin power-connector. Og så er der selvfølgelig deres driver til. Jeg vil lige sige, at jeg har haft den her åben en gang før, for jeg synes, hvad der var i, så derfor ser tingene lidt krøllet ud. Det her, det er deres driver, og så er der også en graphics accelerator driver. Jeg tror faktisk kun, det er den, som kunne gøre grafikken bedre. Og det ved jeg ikke helt, hvad er, men det er meget spændende at vide. Men lad os lige putte det ned igen. Lige så fint, som vi fandt det, stort set. Det er den her på os. Det er meget simpelt, der følger ikke så meget med, der følger ikke en VGA til DVI-connector ned. Det kunne man måske godt have håbet på. Det var meget fedt, hvis de havde givet at putte det med. Udover det, så har vi selvfølgelig selve hovedattraktionen. Vi har nemlig grafikkortet i sin antistatiske pose. Her ser vi det så. GeForce GTX 770 fra Gigabyte med Windforce 3 Fan Design køleren på. Og prøv at tjekke de kårer der, mand. Er du sindssyg, mand. De æder lås med store. Det er nogle ordentlige kobberrør, der er sat på den her grafikkort her. Og kobber, det er næsten en af de bedste stoffer til at lede varmemæg med. Næst efter guld, og selvfølgelig andre ting også. Jeg ved ikke, om der er noget bedre. Bly? Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Men i hvert fald, super lækkert design. Vi kan lige starte med at sige, at det er 30 cm fra PCI-porten. Eller ikke PCI-porten, det dernede, men fra interfacen bagpå til spidsen af det. Der er det 30, lige nøjagtigt 30 cm. Så du skal være forberedt på, om du kan have det her i dit kabinet, inden du køber det. Udover det, så har vi 3 8 cm blæsere siddende, som er kører utrolig nemt rundt. De virker meget robuste, de larmer ikke så meget. Og det her, det er i aluminium. Det er skud på det aluminium. Det er i hvert fald meget, meget tungt kort, det her. Det er sindssygt tungt. Og bagsiden af det, ser vi her, der har vi en masse moduler af forskellige arter. Jeg er ikke så klog, men jeg vil udenbart mene, det her, det er hukommelsesmodulerne. Men det ved jeg ikke noget om, så det vil jeg ikke sige så meget om. Hernede under, PCI Express 3.0 port herover. Har vi de to 8-pin connectors til strøm, og så har vi selvfølgelig også de to SLI bridges her, hvis du vil køre SLI med de her kort. Så ja, det er i hvert fald Gigabyte GTX 770 kort. Gigantisk stort, vi kan lige tage bagenden her også. Her har vi DVI, og så har vi en HDMI og en DisplayPort. Ganske simpelt. Det er sindssygt lækkert, og det er et kæmpe kort. Og det er bare noget, der holder. Altså prøv at tjekke den køling, der er lavet herfra, der bare går hele vejen. Så er der kogerør, og så fortsætter kølingen hele vejen over til den anden side. Det er fuldstændig sindssygt. Men det er fedt design, det er et fedt kort. Jeg glæder mig til at teste det og se, om det er bedre.
en 2 GTX 660 Ti overclocket i SLI, hvilket det ikke burde være, men vi kan jo teste, og det finder vi ud af en Tech.dk. Jeg vil lave en Tech.dk med det her, så rolig nu, der vil komme nogle 3D Mark test med det her, så jeg ved nøjagtigt hvor godt det er, og hvordan det spiller sammen med resten af computeren. Så ja, det var sådan set min lille unboxing af et GTX 770 fra Gigabyte Overclock Edition. Husk at følge med næste uge, hvor der vil komme noget Tech.dk med det her kort. Jeg tror lige, jeg putter den i kassen eller den her pose igen, så ikke. Sådan der. Så risikerer vi ikke, at der sker noget bad med det. Det må der ikke. Fordi jeg er ikke til at teste lige nu, men jeg begynder at teste meget snart i den her lille bad boy, der står hernede. Prøv lige at tjekke den computer der. Altså, yes! Banjays. Men i hvert fald, tak fordi I gad at kigge med. Mit navn er Gex, og vi ses i næste Tech.dk, næste unboxing. Hej.